Kong Winther vil bare ikke slippe Lolland Falster i øjeblikket. Klokken er 7:15 onsdag morgen, og vejrudsigterne for i dag for Lolland Falster lyder på sne, sne og sne. Resten af landet går stort set fri, og den situation har vi jo oplevet masser af gange i løbet af den her vinter. Jeg befinder mig på Brovejen i Nykøbing, og man kan jo se i baggrunden her formentlig, at trafikken den snegler sig afsted